Ja, det er virkelig blevet afsindig mørkt. Men det var her, jeg var inde i rummet lige før, og tager jeg med. Nu bliver det her lige sådan en preview. De får I lov til at se først. Hvis I kan fornemme det, så var det altså herinde, vi holdt... Ej, der er sgu ikke nogen stikkontakter. Jeg gider ikke lede efter en stikkontakt lige nu. Det må I bære over med. Altså, jeg har ikke hygget ud, og det er altså her energierne og den her accept af hinanden også, og rummelighed, den er bare er rigtig høj til loftet, kan jeg hilse at sige. Ja, her i mulm og mørke, så står jeg så på Tinku igen. I går der holdt vi demonstration for børnenes vedkommende, og grunden til, at jeg ikke taler så højt, det er jo, at det gør vi ikke på Tinku, med mindre at de frie unge, de er med. Altså Emma og Thomas og alle de andre skønne fredskæmper, altså dem, er, dem der er unge, ikke? Men det er dejligt at være tilbage. Jeg har ikke været her siden, ja, min telefon blev stjålet dengang i september sidste år. Nu er jeg så her i det nye år, og ja, det hele det ligner heldigvis sig selv. Jeg ved jo, at ting på, at I mangler penge, men altså, jeg ved ikke, om der er nogle arrangementer her, vi bakker alle sammen varmt op om ting, kunne I lige så vel som med Bedwood nede ved Nyhavn, ikke langt herfra. Fordi de få steder i København og i Danmark generelt, hvor man kan komme på caféer og væresteder, møde hyggecaféer osv., eller spirituelle centre, som det her jo må sige så være, sådan et spirituelt fitnesscenter og værested, både for unge og voksne. Sådan nogle steder skal simpelthen bevares, og jeg synes, vi skal bakke op om dem, hvad vi kan. Hvis ikke økonomisk, så i hvert fald med vores sjæl, altså med vores lys og med vores entusiasme, om I vil, altså jeg ved ikke, hvad man siger. Jeg har haft mange skønne møder herinde, og grin og lægge tarotkort, og nogen har tegnet, malet, nogen har spillet musik, og nogen har skrevet lyrik og sådan noget, altså du ved, skrevet lidt herinde og sådan. Så det er jo alle de kreative, det er ligesom, man kan folde kreativiteten ud, lad os sige det sådan. Så det er jo dejligt. Og nu kom der lidt lys herinde i fællessalen. Det her, det er vores, den her, det er vores meditations- og samtalerum. Det her, det er mere sådan kafeteria. Og kan jeg også huske, hvad jeg, sidste år her, da jeg tog med herind, der kan jeg huske, at Amalies mor også lavede mad til os, og så havde vi de her torsdage, aftener og eftermiddage. Det var virkelig, virkelig hyggeligt at være med til det, og lære nogle af de andre unge mennesker at kende, som også betvivler og beklikker smittetallene, og som heller ikke er coronatro, altså som ikke lader sig skræmme, som lever livet frit, og det var netop den frihed, vi skal bevare, og det var helt mørkt, da jeg kom ind. Jeg ved heller ikke, hvor længe jeg er. Jeg kunne godt finde på at lave en lille kop te, og ellers bare lige sidde og nyde stillheden. Nogle gange er det også meget godt, at man ikke knæver der derudaf. Og det er jeg altså god til. Det tror jeg godt, dem der kender mig, det kommer ikke bag på nogen i hvert fald. Det skulle undre mig, hvis det skulle være nogen stor overraskelse. Så, ja. Men altså, der er en helt fantastisk spiritualitet herinde. Lyse lokaler, lyse omgivelser. Man føler helt en ro, både i mave og ben, altså sådan skuldrene sænker sig. Og ligesom som om, at man føler sig hjemme her. Altså her, der er rart at være. Det her, det er ligesom our place. Det er vores sted. Det er ligesom, det er frihedskæmpernes sted. Selvfølgelig er det det. Frihedskæmper og lyse sjæle, altså spirituelle mennesker. Og så kan det altså godt være, at vi lyder noget tosset. Men altså, det synes jeg sådan set ikke folk er. At blive kaldt for tosset, det er sgu et kompliment efterhånden. Nå, men ja, hvad vil jeg ellers sige? Jeg har ikke været herinde i månedsvis. Jeg har ikke været herinde siden det spæde efterår, mens det stadig var lunt i vejret. Det har jeg ikke. Jeg har ikke været herinde siden, inden vi tog til Men in Black og Frihedsbevægelsens Fællesråd, hvad det ellers hedder, alt sammen. Alle de gode grupperinger, vi har. Så, jamen jeg tror snart, vi runder videoen af. Nu fik I en lidt anderledes video fra mig i dag. Nej, det allersidste, jeg godt lige vil have lov til at dele med jer, som jeg ikke rigtig fik talt om på videoen i går, det er krebsens energi. Og vi tager det helt kort, fordi jeg forstår det heller ikke selv, og jeg tror ikke, det er meningen, man skal forstå. Nu taler vi ud fra vestens astrologi, vestens mystik. Nu er det altså ikke det med tigerens år og de 12 dyretegn og sådan noget, som man har i, hvad er det, Indien og Kina i hvert fald, ikke? Nu taler vi om vesten. Og i vores forstand,
Så der har været en fuldmåne, en eller anden eklipse, som jeg også har fortalt om før på videoerne. Der har været en eklipse i krebsen. Og det betyder, at krebsen er jo den her beskytter, ved hvad der er godt, men det er også meget følelsesmæssigt påvirket. Det er meget rart at møde en følelsesmæssigt menneske, en der føler og mærker, en der er god til at have en situationsfornemmelse for andre, en der er en menneskekender. Nu kender jeg jo selv et par krebse, også i frihedskampen. Skønne mennesker, det er frihedskæmperne jo generelt. Jeg har ikke noget dårligt at sige om dem, det har jeg virkelig ikke. Altså, igen, ja, vi er forskellige, men jeg har ikke noget dårligt at sige om nogen. Altså, det. Så. Men jeg har haft svært ved at sove de sidste par nætter. Jeg har ellers sovet godt alligevel. Jeg har fået 4-5 timer søvn de sidste 2 nætter. Det er noget anstrengende. Så jeg skal også snart hjem af til Valby. Jeg gad bare ikke at tage hjem, så overvejede, så spurgte jeg mig selv, skal jeg tage på Bedwood eller Tinkry? Nu var jeg på Bedwood sidste gang her i fredags, og det var vældig hyggeligt med Isabella, Somaya og de andre. Og nu blev det så Tinkry denne gang her. Jeg har virkelig ikke været herinde i månedsvis. Men altså krebsens periode nu her, jeg tror der er 4 gange, vi går igennem en krebstid, eller hvad er det? Eller det 4 Merkur retrograd, hvor vi normalt kun har 3 på et år. Jeg kan ikke huske det. Men der er rigtig meget Merkur i luften. Der er rigtig meget med kommunikation. Med ting, man gerne vil bevare. Nye ting, man gerne vil skabe. Der er jo det her clash. Den her mental bias. Altså den her psykiske tilstand. Mentale tilstand, hvor folk er splittet mellem. Skal vi bevare den gamle verden? Eller hvad skal bevares fra den gamle verden? Og hvad er det, der skal med over den nye verden, eller hvad er det, vi ønsker at give slip på, og kunne afpille os selv, så at sige, altså, at vi, ja, hvad hedder det, at vi, ja, nu mistede lige fatningen, det har været en lang dag, kommer også fra arbejde, hvad er det for noget, vi gerne vil manifestere os hen til, tror jeg nok hellere, jeg vil udtrykke det som, og der er altså mange gode ting og sager at holde fast i. Altså, der er rigtig mange værdier, der er rigtig mange kreative idéer, gode tænkninger. Altså, der er rigtig meget, vi kan bevare, men der er også rigtig meget, vi kan forandre til det endnu, endnu bedre. Vi er seje, og vi er stærke, især når vi står i flok, fredskæmperne. Og så må man overkomme, at vi er forskellige osv. Altså, det kan jeg altså ikke tage mig af som sådan. Altså, vi er dybt forskellige, og samtidig så deler vi også utrolig meget. Prøv at lægge mærke til det. Og nej, du kan ikke sidde derude og mærke alt energierne, og du kan ikke. Jeg skal lige holde den anden hånd her. Jeg bliver rigtig øm med den ene albu her. Hverken jeg eller jeg kan fornemme, medmindre man dukker op, medmindre man skriver med en fredskæmper, medmindre man helst møder fysisk op, og kommer til en af vores arrangementer, eller dansedemoer, eller hvad det end måtte være. Hvis I gør det, så kan I fornemme den her store, store kærlighed og de her lyse energier. Energifeltet er enormt højt. Enormt højt. Og der er virkelig plads til loftet. Altså højt til loftet. Ikke plads, der er også plads til loftet. Det må der være, hvis der er højt. Ja. Det giver sig selv. Men derudover, så er der altså også en kæmpe stor. Der er en kæmpe stor tillid. Der er et kæmpe sammenhold. Og jeg vil også gerne tale videre om det. Nu skal vi til Odense både fredag og lørdag. Og jeg er ret overbevist om, at på lørdag bliver kæmpestort. Jeg vil ikke tale så meget om det nu her, fordi igen med krebsen og sådan noget, det er jo ikke kun krebsenergi. Jeg har jo selv krebs i min måne, så det betyder jo, at jeg er ret følelsesmæssigt påvirket. Jeg er god til at scanne human, scan, altså scanne mennesker, fornemme mennesker, vide, hvem der er værd at stole på, hvem der ikke er, hvem du kan samarbejde med, hvem du ikke kan, og så fremdeles vice versa. Altså, jeg har selv måne i krebsen, som sagt, og jeg kan godt virkelig det med at føle og blive sådan helt berørt og følelsesmæssigt påvirket. Så længe følelserne selvfølgelig ikke styrer en, altså helt uhemmet, så synes jeg jo godt, at man, så synes jeg, det er en kæmpe gevinst. Så prøv bare at være i det, prøv bare at mærke det. Lad være med altid kun, prøv ikke kun at tænke, altså selvfølgelig skal du gøre det, men lad være med kun at tænke på, hvad er det for noget, der gør, at man føler sådan og sådan, eller tænker sådan. Bare prøv at være i det. Hvis du kan, prøv at drikke et glas vand, gå en tur og tale med nogen om det. Det synes jeg er helt essentielt. Det gør endelig det. Så, men på lørdag, det glæder jeg mig rigtig meget til. Altså, det virkelig er det trist. Det er jo trist i gåsøjen, at man skal miste en frihedskæmperven. Altså, Birte, ikke?
at Birte skal dø, før at vi samles i Odense, men der er ikke nogen tvivl om, vi står stadig sammen, der er masser af kærlighed, der er masser af humor og glæde, og vi er rigtig gode til også at samle os nu. Og det har vi også været her, også i forbindelse med Birte, hvor rigtig mange har vist respekt, og mange har købt ind til blomster. Kogle, altså Christian Kortbæk, laver mindevideo, hvor han altså også bruger nogle af mine billeder, så det er altså ret fedt. Jeg har bedt ham om det, så Christian, han bruger nogle af mine billeder til en mindevideo, sådan et slideshow med billeder og videoer, og jeg har rigtig mange gode ting med Birte. Jeg har jo kendt hende vældig godt, det har jeg jo. Et virkelig fantastisk menneske, som kunne rumme andre, som var meget fattet og nede på jorden. Og jeg var også en klog, en begavet kvinde, altså, og som var i god form og elskede at danse og grine med mennesker, for andre mennesker til at leve op. Altså, det beundrer jeg virkelig. Og en menneske, som var meget høflig også. Jeg går meget op i høflig, og det der med, at man er ærlig. Og igen, det der med, jeg siger tingene, som de er, men samtidig ikke være grov eller vulgær. Og det, tag et kig på frihedskæmperne. Det kan vi finde ud af. Vi kan godt sige, at det her, det fungerer. Det her, det er noget LORT. Det er noget lort. Og det kan man godt gøre på en ordentlig måde. Og så samtidig, hvad de frihedskæmper, lightworkers, lysarbejder, som vi er. Så jeg tror, grunden til, at jeg ikke har kunnet sove, det er den her enorme krebsenergi. Og jamen, der er Merkur, der er noget med Saturn, som også vender på et tidspunkt. Merkur, Saturn, Pluto, Uranus. Altså Uranus, den her planet, som ryster os i vores grundvold, som virkelig vækker folk til live, og som fjerner eller ændrer det, som er altså ligesom sådan en comfort zone, sådan en sovepude, hvor man tænker, nå, men det tager jeg for givet, det har jeg i morgen, og sådan har jeg jo aldrig haft det, fordi jeg har jo ikke rigtig haft nogen venner før. Jeg har sgu ikke rigtig haft nogen venner, altså nogen, der blev der, før jeg mødte frihedskæmperne. Så det er sgu lidt, ja, det er sgu lidt af mirakel. Lad os, man kan godt bande lidt. Man kan godt bande lidt. En gang imellem må man godt. Synes I, jeg bander meget på mine videoer? Ej vel. Jeg bander faktisk ret sjældent. Men en gang imellem, så bliver man nødt til at sige, hvis noget lort, hvis noget pisser noget, og noget lort er noget pisser noget lort, så er det noget pisser noget lort. Altså, så lad os kalde en spade for en spade, og en skål for en skål. Altså, lad os gøre det, og ikke være korrekte, eller ligesom forsøge at dække over tingene. Men det her, det er alt, tror jeg, hvad jeg har at sige for nu. Tak fordi I så med. Jeg håber alle sammen, I får en rigtig skøn aften. Jeg håber, I følger med på min kanal, og også på livestreams, og hvad de andre frihedskæmper lægger op. Og jeg er sikker på, at den her uge her bliver meget bevægende. Det bliver ikke morsomt, men det bliver dejligt at se de andre frihedskæmper igen. Og hvor vi laver Hokus Party, som bliver det jo også holdt af. Og vi skal bestemt nok danse til Jerusalem. Den der, ja, jeg vil ikke lige synge den nu her, men den bliver også før Birte døde, der bliver meget, meget følelsesmæssigt påvirket af den, fordi der er så meget kærlighed, der er så meget den her diversity, den her mangfoldighed, hvor det ikke den er korrekte, den her for gammel kabaltid, men mere den her med, at det er så ikke det her med, at vi skal føle os frelse, hvis ikke du mener det samme som os, så er du et dårligt menneske. Jeg tror mere det der med at møde frihedskæmper, som er kristne, muslimer og jøder, som er hvide, så sorte, som er mænd og kvinder, homoseksuelle, heteroseksuelle, fattige, rige, tykke, tynde, langt hår og kort hår, altså det er fuldkommen irrelevant. Det er irrelevant, hvilken baggrund eller bagage du er med, så længe du er et godt menneske, altså, og du ønsker noget godt for andre, altså du ikke ønsker at harme andre mennesker. Så det er altså, det er en god ting. Jeg håber stadig, I kan se mine øjne. Jeg har helt sorte øjne her i det her mørke skær her. Så jamen, altså, I skal prøve at være herinde, hvis I mærker energifeltet herinde, det er så stærkt. Og det er endnu stærkere, når vi sidder rigtig mange herinde sammen, så jeg savner sgu de andre, Mette og Anton og Emma og Thomas og, hvad hedder de andre, jamen det kommer lige om lidt, men altså alle de her skønne, også unge mennesker på min alder, yngre end mig, og når man er ung, er man sårbar, og når man tør, man er fandme sej, man er fandme en sej fyr eller pige, hvis man tør at gå imod det her, eller sige, fandme nej, jeg vil ikke testes. Jeg vil ikke gå med maske, jeg vil ikke være bange og udskammet, altså fremmedgjort i mit eget land. Jeg vil ikke miste kammerater på, fordi at jeg mener og tænker lidt anderledes. Altså, giv plads til nørder, giv plads til anderledes tænkende. Altså, det andet, det kender sig jo ligesom et ret godt et fascistisk samfund, hvor vi ikke er specielt trygge, og hvor den der påtvungne ensrettighed og kæfttrilleretning, det ligesom hersker.
og hvor stilheden ligesom også hersker, hvor vi ikke har fri debat eller mulighed for at grine, glade smil og ansigter, hvor vi ikke kan få lov til noget som helst, og hvor alting er forbudt, og noget vi går stille med. Sådan skulle det meget, meget nøde være. Ha' en dejlig aften derude alle sammen. Tak fordi I så med. Prøv at høre, det er forbudt at være kedelig, og det gælder fra i dag.